prøver lige at se, hvad jeg sidder med her. Hans, Signe og Astrid, er I med mig? Jeg ved, Hans, du vil gerne være med ind i studiet lige nu. Signe og Astrid er mere skeptiske. Ja. Hans, hvor mange fastelavnsboller har du kørt ned inden for det seneste? Ja, er man forpligtet til at tale sandhed her i tv-programmet? Ja, eller? Ja. Nej, altså, jeg har spist tre. Og det er altså inden tre. På en dag eller inden for den seneste uge? Inden for siden i lørdags. Okay, godt så. De to af dem høvlede jeg ned i et drøn.